arbejdede 11 år i slagterfaget, hvor jeg så valgte at læse videre til fødevareteknolog. Det har givet mig et rigtig godt indblik i at arbejde med rigtig mange forskellige mennesker, forskellige vinkler, altså bare alt fra marketing til fødevaresikkerhed, som jeg var inde over, og til udvikling af fødevarer, og altså hele vejen strategien for markedsføring, altså helt fra start til slut på et produkt faktisk. Det har haft rigtig stor værdi, netop vi har kunne få gennemført de her udviklingsprojekt, som har vist sig at have endnu større værdi for os, end vi havde forestillet os, da Steffen startede. Det har faktisk vist sig, at markedet har efterspurgt lige præcis den løsning, så vores sælgere egentlig er vilde med og allerede kommer efter Steffen om morgenen for at høre, hvad er det nyeste. Hovedsageligt arbejder med vegansk ost. Udvikling af en recept der skal give noget mere elasticitet og bedre mundfornemmelse i forhold til den recept, de har nu. Jeg ansøger at være med. Altså det giver utrolig meget. Selvom man i starten tror, at det her det er et niveau, der er meget højere end det, jeg kan, så kan alle være med. Altså alle kan byde ind med noget, og det var rigtig godt.